Altså, vi har meget brug for støtten fra tysk side, fordi Tyskland er jo vores naboer. Og vi kan ikke klare os selv her i Sonderborg. Vi er kun 76.000 indbyggere. Så hvis vi skulle kunne gøre en forskel, så har vi brug for den kritiske masse i hele vores region, nord og syd for grænsen. Og det, der også gør, at der er særligt spændende at være der, hvor vi bor, det er jo netop, at vi bor så tæt op af et andet land, hvor folk tænker på en anden måde, taler på en anden måde. Det er jo det møde med det, der er anderledes, der gør, at vi bliver kreative og innovative i vores måde at tænke på. Og det er det, der skal til. Altså, det er fremtiden, det er kreativitet, kunst og kultur, det er det, vi skal leve af i fremtiden. Ich unterstütze Sonderburg 2017. Ich unterstütze Sonderburg 2017. Ich unterstütze Sonderburg 2017. Wir unterstützen Sonderburg 2017. Warum nun?